Thomas tog, bevægelse med konstant hastighed. Thomas tog, altså Brio-toget. Her har vi stedfunktionen er lig med V0 gange t plus S0. V0 er hastigheden, som er lig med 0,1025 meter per sekund, og S0 er lig med 0 meter, altså begyndelsesstedet. Ud af x-aksen, der har vi tiden, altså målt i sekunder, og op af y-aksen har vi sted, altså målt i meter. Den kører 1 meter, og her har vi så 12 sekunder. S er proportional med tiden. Vi vil så få en lineær funktion, og hældningen er hastigheden. Hvis vi differentierer stedfunktionen v af 0 gange t plus s af 0, så får vi v af t er lig med får vi v af t er lig med s mærke af t er lig med 0. Hvis vi kigger på y-aksen, v0, hvis vi kigger på y-aksen, får vi hastigheden i meter i sekundet, og hvis vi kigger på x-aksen, får vi tiden mål i sekunder. Og så får vi så en konstant hastighed på 0,1025 meter i sekundet. Når vi differentierer konstanten v af 0, får vi a af t lige med v differentieret. Eller jeg skal sige tiden, ikke? Nej, bare a af t. Når vi differentierer konstanten v af 0, får vi a af t lige med v mærke t lige med s mærke t lige med 0. Og på x-aksen har vi acceleration. På y-aksen har vi accelerationen målt i meter i sekund per sekund. Og på x-aksen har vi okay. Og på x-aksen har vi tiden målt i sekunder. Og fordi at der er ikke nogen acceleration, går der bare en... Ja, hvordan faktisk jeg forklare det der egentlig? Accelerationen er 0. Lynet med Queen trækker op bil. Bevægelse med konstant acceleration. Stedfunktionen, som vi kan se her, er lig med en halv gange a gange t i anden plus v0 gange med t plusset med s0. V0, som vi ser her, altså starthastigheden, er lig med 0,4953 meter, altså næsten 0 meter per sekund. Selvfølgelig. Vores begyndelsessted, som vi ser her, jeg har overhovedet styr på det. V0, som vi kan se her, er tiden. V0, som vi ser her, er begyndelseshastigheden, altså 0,4953 meter per sekund. S0, som er vores begyndelsessted, er lig med 0,02 meter, altså næsten 0 meter. Vi har vores graf her, hvor vi kan se, at vi oppe af y-aksen har strækningen i meter, og ud af x-aksen har tiden i sekunder. Som vi kan se her, er vores funktion eksponentiel. Når vi differentierer stedfunktionen, så får vi, at v af t er lig med s mærke af t er lig med a0 gange t plus v0. Accelerationen er 1,013 meter per sekund i anden. Her har vi tiden målt i sekunder ud af x-aksen og hastigheden målt i meter per sekund op af y-aksen. Hældningen vil så være accelerationen. V er proportional med t. Når vi differentierer hastighedsfunktionen, får vi, at at er lig med v mærke af t er lig med s mærke af t er lig med a. Det vil sige, at vi bare får accelerationen, så vi får en konstant acceleration. Hvor vi har tiden målt i sekunder ud af x-aksen, og accelerationen målt i meter per sekund ud af y-aksen. Klap!